til, at I vil sige hej Nora. Har I lyst til det? Ja! Og... hej Nora! Super fedt! Og nu kommer Michael Smed, som er Vordingborg Kommunes borgmester, og byder jer sådan rigtig hjertelig velkommen. Så giv Michael en ordentlig klapsalve. Det kunne jeg altså ikke høre. Er I klar? Ja! Sådan! Ja! Længe, længe! Billy Vulkan og Vordingborg! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hurra! Det her fantastisk festival! Vi ses næste år! Kan I godt lide vilde vulkaner? Ja! Wow! Hvad skal I høre i aften? Ja! Vi elsker vilde vulkaner! Tænk på hold og stræk, helt som vi ser Thank you.
Jeg er bare for mig, hvis jeg må gøre det.